I den her video der vil jeg vise, hvordan vi starter op på begynderjakken fra Petit Knit. Og det vi skal bruge til den, det er en strikkepind, det er garn vi skal strikke i, en strikkeprøve, så vi er sikre på, at vi har fat i den rigtige størrelse pind, og så skal vi bruge 8 maskemarkører. Jeg har mine liggende her. Hvis du ikke har nogen markører, så kan det være, at du har en rest garn i en anden farve, og så kan du altså lige tage sådan et stykke her og binde en knude på det. Sådan der. Så har du altså sådan en lykke her, som du kan bruge til at markere i dit arbejde i stedet for. De teknikker, vi skal kunne, det er at slå masker op og strikke ret. Og resten af teknikkerne, dem viser jeg i videoer igennem vores arbejde. Men nu vil jeg lige slå masker op, og så kan vi lige strikke de første pinde og udtagninger sammen. Nu har jeg slået det antal masker op, som jeg skal bruge til den størrelse, jeg skal strikke, og nu skal jeg i gang med at strikke. Og den her cardigan bliver strikket frem og tilbage, så vi skal ikke samle vores arbejde på noget tidspunkt. Så derfor så vender jeg bare rundt her, og skal strikke min første pind. Den første pind, det er retsiden af vores cardigan, og det vil sige, at det er den side, der vender ud på cardiganen. Så nu ved vi altså, at når vi har den her tråd her fra vores opslag, den her ende, hængende til højre, når vi kigger på vores arbejde, så har vi retsiden mod os. Nu vil jeg tage fat i den anden, den der hænger til mit garnnøgle, og så vil jeg simpelthen bare strikke en pind ret her. Så er jeg færdig med min første pind ret her. Nu skal vi strikke en pind ret mere, inden vi skal i gang med udtagninger. Og når vi har strikket den, så skal vi placere vores markører. Hvis du har mod på det, så kan du altså allerede placere dine markører, imens du strikker den her pind. Det er en rigtig god idé, hvis du arbejder med markører, der ikke kan åbnes, eller med de her garnreste markører her. Og det er altså det samme antal, som du skal tælle ud, så alt efter hvilken størrelse du strikker, så tæller du bare, imens du strikker her. Så er jeg henne, hvor den første skal sættes. Sætter jeg på her. Så skal jeg strikke en maske og sætte en til. Og så tæller jeg bare videre her. Nu er jeg færdig med den anden pind, vi har strikket her. Og jeg satte jo altså mine markører samtidig med, at jeg strikkede. Hvis du ikke har gjort det, så skal du gøre det nu. Og der er det altså nemmest at lige sætte sit arbejde ind på wiren. Så er det lidt nemmere at få sine markører sat rigtigt ind her. Men det vi kigger på nu, jeg vender lige rundt her. Og nu har jeg altså min ende fra jeg slog op her. Så nu kigger jeg på retsiden. Det er et forstykke, en raglandmaske, der sidder her mellem markørerne, et ærme, raglandmaske, rygstykke, raglandmaske, ærme, raglandmaske, forstykke. Og nu skal vi altså i gang med at lave udtagninger. Og i den her opskrift, der laver vi udtagninger ved at lave et omslag. Så på den første pind her, som igen er vores retside, der strikker jeg ret hen til jeg møder den første maskemarkør her. Så er jeg henne ved min første markør, og nu skal jeg altså lave det her omslag, og det er rigtig vigtigt, at man laver det den rigtige vej. Og det jeg gør, det er, at jeg tager garnet foran og op over pinden. Så garnet skal altså foran pinden og op over. Så flytter jeg min markør, strikker den næste maske. Så kan I se, der ligger sådan en snoning her omkring pinden før markøren. Så flytter jeg min markør igen, inden jeg laver det næste omslag. Det er vigtigt, at markøren hele tiden følger raglandmasken, for ellers så har du lige pludselig, hvis du får lavet dit omslag først, flytter din markør, så har du både din raglandmaske og dit omslag liggende herinde. Så
Jeg har strikket min raglanmaske, flytter min markør, laver et omslag igen, foran med garnet og bagover, strikker videre til næste markør, sådan der. Markøren følger raglanmasken, så den sidder herover, inden jeg laver mit omslag. Så flytter jeg min markør. Jeg tror, de sidder lidt snudet ind her. Sådan der. Strikker min raglanmaske, og igen følger markøren raglanmasken, så den bliver rykket over, inden jeg laver det næste omslag. Strikker videre til næste markør. Og gør det samme igen. Nu er jeg færdig med den her pind med de her omslag, og det vil altså sige, at nu har vi 8 masker mere på pinden. Og de masker, de ligger jo her, de nye, op af vores markører, som de her omslag nu. Og dem skal vi altså strikke på en bestemt måde på vores næste pind, som er fra vrangsiden af. Så jeg vender rundt her, og så strikker jeg bare almindelig ret her, hen til jeg kommer hen til det her omslag. Og det ligger altid henne ved vores markører, så det er altså en maske før min markør, som er det her omslag. Så er jeg henne ved det her omslag. Og normalt når vi strikker en ret maske, så går vi jo ind herfra og tager garnet med igennem. Og hvis vi gjorde det, så vil der komme et stort hul. Så derfor så skal vi strikke den drejet ret. Og en maske, den har jo sådan 2 ben. Den har det forreste ben, der er det her. Men så har den altså også det bagerste ben, som er det, der sidder her på den anden side. Og I kan næsten se, at masken er sådan stram heromme. Og her, der har vi sådan en lang tråd her. Så vi skal strikke den i det bagerste ben for at undgå et hul. Og når vi skal gøre det, så skal vi ind i den herfra, sådan der, så nu sidder pindspidserne hver sin vej. Så tager vi fat i garnet, og tager det med igennem her. Sådan der. Så har vi altså strikket den drejet ret. Så flytter jeg min markør, strikker ret i min raglanmaske, flytter min markør igen, og der har jeg altså den næste af de her omslag, der igen skal strikkes drejet ret for at undgå et hul. Så jeg skal altså ind i masken herfra, sådan der, så min pindspidser sidder hver sin vej, fat i garnet og med igennem. Sådan der. Så strikker jeg videre hen til det næste omslag, der sidder lige før min næste markør. Den sidder her. Og hvis du nu synes, at det er lidt svært at få fat, nu er den også lige viklet ind her, i omslaget og komme ind her, så kan du altså gøre det, at du sætter din pind ind her, hvor der er det her store rum, og så går du over din venstre pind. Du lader den sidde på din venstre pind, men du hopper ligesom over den, sådan der. Så er du altså rigtigt inde i masken og kan tage garnet med igennem, og så er den strikket drejet ret. Det prøver vi lige igen. Vi har en mere her. Sætter min pind ind her, hvor det er nemt at komme ind. Følger den med rundt her over den anden pind. Og så har jeg rigtig fat i masken her, rundt om garnet og igennem. Og sådan gør jeg altså bare ved alle mine omslag her. Nu er jeg færdig med den her pind fra vrangsiden, hvor at jeg har strikket alle mine omslag drejet ret. Så nu har jeg altså strikket en pind fra retsiden, hvor jeg har lavet omslag, og en pind fra vrangsiden, hvor jeg har strikket omslagene drejet ret. Og det er altså bare de 2 pinde, vi skal gentage det antal gange, der står i opskriften, ud fra den størrelse, vi strikker. Men vi skal jo også have nogle knaphuller. Og det første knaphul, det skal sidde efter 1 cm, så det vil jeg altså lave nu. Og knaphullet, det bliver lavet fra retsiden, og min næste pind er en ret pind. Det kan jeg se her, fordi at jeg har den her tråd fra opslaget hængende. Så vi altså starte med at lave et knaphul her i starten af min pind.
Så der vil jeg strikke 2 masker ret. Og så skal jeg strikke 2 masker ret sammen. Og normalt når vi strikker en ret, så går vi jo ind her og tager fat i garnet. Og når vi skal strikke 2 sammen, så går jeg ind i nummer 2 maske og går ind, ligesom når jeg strikker ret. Og så går jeg også ind i den forreste maske. Sådan der. Så nu sidder min pind igennem begge masker. Og så tager jeg altså garnet med igennem begge masker. Så nu er 2 masker blevet til 1 maske. Så laver jeg et omslag, ligesom når vi laver omslag her ved vores raglanmaske. Garnet foran pinden og bagover. Og så strikker jeg videre på den her pind fra retsiden, hvor jeg laver omslag ved min raglan. Og så vender jeg lige rundt en gang og strikker lige videre her, og så viser jeg lige, hvordan jeg gør ved det her knaphul på min næste pind, altså på vrangsiden. Nu har jeg strikket hele pinden fra retsiden, hvor jeg lavede de her omslag, og jeg har strikket næsten hele pinden fra vrangsiden, hvor jeg strikker omslagene drejet ret for at undgå hul. Og nu er jeg så næsten henne ved det her knaphul igen. Det ligger som nummer 4 maske fra slutningen af pinden her, og I kan se, det er sådan et omslag, der ligger her. Nu strikker jeg lige helt hen til det. Og så har vi jo lært, at hvis vi strikker i det bagerste maskeled her, så kommer der ikke noget hul. Men her der vil vi gerne have et hul, fordi vi skal have et knaphul. Så der strikker vi den altså helt almindelig ret. Så kommer der altså det her hul, som bliver et knaphul. Og hvis I lige skal have et lille bitte fif til sådan nogle knaphuller her, så er det, at når vi lige har strikket omslaget, så er der den her lange tråd her. Og hvis vi gerne vil have spændt den lidt op, så den ikke ligger som sådan en løs tråd midt i vores knaphul, så er fiffet altså, at den næste masken, efter vi har strikket omslaget her, den strikker vi lige drejet ret. Og drejet ret kender vi jo. Det er ind i det bagerste ben her, der. Sådan der. Så ligger den tråd sig pænt, så vi får et flot rundt knaphul her. Sådan der. Så nu har vi altså lært at lave omslag og strikke dem drejet ret, og det er de 2 pinde, vi skal gentage, og så skal vi altså have sådan et knaphul her. Det første her, det er efter 1 cm, og så er der et antal centimeter før, at det næste skal laves, og det er lidt forskelligt alt efter hvilken størrelse du strikker. Hvis du gerne vil have, at der er helt det samme mellemrum mellem dine knaphuller, så kan du altså begynde at tælle dine pinde nu. Så nu der vil jeg tælle 1 pind. Jeg har lige strikket en pindvrang her, efter jeg lavede omslaget til knaphullet, og så tæller jeg, hver gang jeg strikker en pind ret, sætter en streg, eller trykker på min omgangstæller og en pindvrang, tryk igen, sæt en streg, og så når jeg når, hvor jeg gerne vil have det næste knaphul, så ved jeg, hvor mange pinde der er imellem første og anden knaphul, og det er altså det antal pinde, der så skal være, før jeg laver tredje knaphul. Hvis alt det her det er mega forvirrende, så bare glem, hvad jeg siger, strik efter centimeter, men det kan også godt være meget trygt at vide, hvor mange pinde der er imellem hver knaphul, hvis man gerne vil være sikker på, at der er lige langt imellem. Så jeg trykker altså på min omgangstæller nu, fordi jeg har strikket en pindvrang efter jeg lavede omslaget, og så strikker jeg bare videre, mens jeg tæller min pinde. Et andet lille tip, det er, hvis du lige pludselig sidder og tænker, jeg kan ikke huske, hvor mange gange jeg har lavet udtagninger, altså de her omslag, hvor vi så får flere masker på pinden. Så kan du altså bare lige tælle dine masker. Jeg strikker den størrelse, hvor at jeg startede ud med at skulle sætte første markør efter 11 masker. Så hvis jeg tæller her, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, så kan jeg se, at jeg har lavet den her pind fra retsiden med omslag 2 gange, fordi jeg har 2 masker mere ud over de 11 her. Så nu ved jeg altså, at hvor mange gange jeg skal gøre det mere, før at jeg er færdig. Men nu vil jeg lade dig fortsætte alene her med at gentage de her pinde med omslag og drejet ret, og så ses vi igen, når vi skal tage ærmer fra.